Det er et helt forkert tidspunkt at gennemføre forringelser af dimittendsatsen på i den nuværende situation, hvor vi ser massive prisstigninger på fødevarer, vi ser prisstigninger på energi, på varme og el osv. Og det rammer jo også unge nyuddannede. Og hvis man så oven i det vil forringe deres økonomiske vilkår, det synes jeg er helt urimeligt. Så jeg synes, i den nuværende situation, så skulle man i hvert fald i første omgang suspendere de her idéer, man har om at forringe dimittendsatsen, udsætte diskussioner og behandling af dem til, at vi har fået mere styr på situationen efter den krise, vi er kommet i, efter Ruslands invasion i Ukraine. Under alle omstændigheder håber jeg på, at man også erkender, at det er en dårlig model at forringe vilkårene for unge arbejdsløse, i stedet for at gøre en aktiv indsats for at hjælpe dem med at komme i arbejde.